Ole, jeg har et spørgsmål til dig omkring dit begreb translucidaritet. Ja. Og det har jeg også, fordi det har været betydningsfuldt for mig. Det du skriver med, at man ved ikke, hvad man mener, før man har sagt det højt, eller har formuleret det skriftligt med ord. Det betød for mig første gang, jeg stødte på dit begreb, det var Gud. Jeg troede, at det var mig, der var noget i vejen med, og det her historie har jeg også fortalt dig før med, at skal jeg virkelig altid spille bold op af nogen, eller sige tingene højt, før jeg egentlig bliver helt klar på, hvad jeg mener med noget. Og jeg havde en idé om, at jeg havde brug for at høre andres mening, indtil jeg læste din tekst, og så i den, at du skal i virkeligheden bare høre dine egne ord fra dig selv, og på den måde kommer din mening frem igennem det begreb, du kalder translucidaritet. Ja. Og jeg er nysgerrig på at høre, hvor. Kan du fortælle mig historien om det begreb? Det kan jeg sagtens gøre. Altså, det er faktisk en joke lidt. Det kommer fra min doktorafhandling. Men engelsk talehandlingsteori, som jeg synes er fint, angelsaksisk filosofi med Rustin og Searle og oprindelig Wittgenstein, ikke? De har en distinktion mellem, hvad de kalder locutionær talehandling, og det har jeg Rustin i hvert fald, og altså fremsættende locutio, jeg taler. Her står en kop. Og så er det illokutionære, som indeholder en hensigt. Skal jeg række dig koppen? Ja. Og så er der perlokutionære, som er sådan lidt manipulativ, ikke, hvad jeg siger. Jeg kan ikke nå koppen. Det betyder, nu skal du tage den, ikke? Ja. Ja, så synes jeg, at der manglede noget. Så indførte jeg trans gennem talen, lokutionariteten, fordi på det tidspunkt og sidenhen har jeg spændt tænkt meget over. Det er nemlig de store temaer i min personlige refleksion. Hvordan tænkning og sprog hænger sammen. Tanke og sprog. Og tanken findes jo egentlig ikke, vel? Den er en fornemmelse, en forestilling. Måske et billede. Men den bliver ikke rigtig noget, før den er blevet til et ord. Og det gør den samtidig inde i hovedet, uden at man taler. Ja. Men normalt er det forbundet med det medium at tale. Ja. Og det vil sige, at den flyder ud af en. Og det faktum, at tingene flyder ud af en, og vi ikke ved, hvorfra vi kommer, for vi ved faktisk ikke, hvem der laver det inden i os. Vi ved ikke, hvordan det produceres, om det er en proces i sig selv, der er så at sige sit eget subjekt, eller om der er noget inden i os, der taler som sådan en mund, hvorfra en fontæne løber ud, eller hvad fanden i helvede det er. Men stemmen flyder. Og det betyder, når det faktum, at når stemmen kører så hurtigt, som den gør, så er vi nødt til hele tiden at kalibrere og forholde os til det faktum, at vi taler. Og det vil sige, at vi forstår ikke, hvad vi siger, før at vi hører os selv sige det. Det er en lidt let forskudt samtidighed. Ikke? Og det hænger ikke sammen med, at andre hører os. Det er en senere fase. Så det begreb, det ville fortælle, hvor stor en rolle sproget havde i formningen af tanken. Og derfor så indførte jeg det. Og hvordan fik du øje på det? Det kommer du konsekvent til, når du sidder og tænker over de problemer, tror jeg. Der er også mange andre, der har formuleret det, har jeg sidenhen fundet ud af. Også, altså sådan en som Forster, en amerikaner eller en engelsk romanforfatter. Mange kunstnere har gjort det. Også sådan en som, som Weick har jeg sidenhen hørt, har formuleret det. Nogenlunde med en serie. Kunstnere, altså, der arbejder i plastik, for eksempel. Ikke? Altså, det er jo egentlig den samme figur som Fidias, altså Michelangelo og Rodin sagde, når de siger, når det er som svar på folks anerkendelse af deres mesterværker, siger, jamen, det er sgu ikke mig, der har lavet det. Jeg har bare fjernet det overflødige sten. Ja. Men det er lidt den samme figur, ikke? Ja. Og tale er at tale sig frem til den figur, der er inde i det, man siger. Ja.